Og der tænkes. Åh, der er fire knapper. Hvad gør jeg nu? Satan og helvede. Og Laura, hun kan utrolig... Altså, hende, der spiller violin. Hun kan utrolig godt lide øl. Nu står hun op i baren og drikker. Gør en film op i baren. Ja, prøv at se. Også kendt som alkoholikeren, Laura. Det er så jo et meget godt backstage-rum, hvor vi har egen bar. Den hedder Pornobar, fordi... Han striber stangen, yay! Og vejen, den er helt lige. Lasse, hvad ser vi herude? Det er en færge. Men i virkeligheden ved vi godt, det er en færge. Hvis man først en gang har vågnet op ved siden af en færge, så genkender man på lang afstand. Historicistisk for fanden. Samme stil som det københavnske rådhus. Det er samme byggestil. Bortset fra, at det selvfølgelig ser lidt anderledes ud. Ja, det er så... en lidt høje udgave af scenen i dag. To planer. I Esbjerg. Elver. Du er så barn. Laura, hvad er det, Nana laver? Hun er inde og Shanghai gæster inde på Antons Bierbar. Der kommer hun. Vi tror, klar, så løber vi. Så løber vi. Jeg tror også. Så løber vi. For hele run. Har vi flere sætter? Ja. Hvad så, Nana? Hvad vil du sige? Jamen, jeg synes, hej. Vi har lige spillet en fed koncert. Åh, det var fedt. Rigtig fedt. Og jeg stage dive. Det er lækre jakker og lækre laver. Og lækre hjortetøser næsten. Ja, så pænt. Se hvor pænt det er. Hvad er det for en, der spiser, når det er et hjortebrud? En mand, der arbejder. En masse danser. Det er godt klistret herinde. Det kan jeg godt lukke. Det er klistret her. Den sidder nærmest helt fast. Det er ikke ligesom stangen i går. Der glæder den lidt nemmere. Og se, der er sådan nogle guldrødder her. Det er en stribeovn. Det er ko er en stribeovn. Men jeg ved ikke helt om det er en stribeovn. Men jeg er jo skæld, at det kunne være. Så snakker vi ikke mere om det, vel? Så er det bare slut, ikke også? Forstår I det så? Er I fuldstændig sindssygt, hva'? Jeg tror, at lægeren spurgte ja, men...